Ja, super. Hej. Hej. Jeg skal lige skrue noget ud for dig, faktisk. Jeg går den anden vej. Okay. Fuck, du løber weird. Og det her, det er jo slet ikke creepy. Den der. Fuck, flyv! Hun skam mig! Jo! Hvad fuck er det der? Er det fucking dinosaurer, mand? Fucking hell, mand! Hvad er det for en lyd? Og det kan jeg ikke lide noget lyd. Jeg kan godt den her vej. Der er også en gang... Jeg går bare tilbage til skide. Det er helt fint. Jeg har ikke mere Tror vi stamina. tager skade af at hoppe over her? Au. Ja, det gør vi. Det er sådan, de er så håbløse. Der er mere dernede, what the fuck? Har vi bare været fucking uheldige? Au! Hvad er de? As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Okay. What the fuck? Nå, der åbner du den i hvert fald. Du kan fucking godt glemme at lukke den. Du går først. vi samarbejder. Ja. Wow. Jeg ved ikke, om det var en smart idé. Nej, det tror jeg ikke. Nej! Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Du er død, desværre. Sorry. Der er ingen, der er død, desværre. Så jeg vil virkelig gerne se videre. Ja, okay. Der var ikke noget. Jeg vil virkelig gerne se, hvor meget den her køjle her er. Fuck! Hoppede du lige... Maddie... Maddie... Åh, no. Hvad? Du skal ikke lukke mig ind! Hvad var det? Gå ind og kig. Nej, gå ind og kig. Gå ind og kig til venstre. Jeg har ikke... Gå ind og kig til venstre. Gå ind og kig til venstre. Jeg kunne høre den løbe. Gå ind Jeg og kan ikke dytter se den. noget. Jeg har ikke nogen... Jamen, du behøver ikke se noget. Der er lys for enden af gangen. Gå ind og dytter den. Oh my fucking god! What the fuck? Exercise. Wow, wow. Bøg. Jo, hvad fuck er det der? Hvad fuck er det der? Jo, hvad fuck? Maddie, Ja? jeg tror ikke vi er alene længere. Hvad får du til at sige det? Men... Maddie? Ja? Hvordan kommer vi hjem igen? Altså, der er ikke noget at gøre. Vi må bare løbe imod den. Jeg løber ikke imod den der. Nu synes jeg, du piver. Jeg piver. Den er der ikke. Den er her ikke. Der er ikke noget piver. Den er her jo slet ikke. Men der er ingenting her. Der er jo ikke noget her. Hvorfor skulle vi være bange for noget?
Jeg har ikke lyst til at kigge bagud, men der er ikke Der noget. er bare en kakelak. Vi går bare den her vej her. Ja, vi går den vej. Den her vej ikke. Nej, det er ikke den her vej. Fuck. Skal vi ikke hoppe over? Det er bare en kakelak. Det er bare en kakelak. Jo, jeg tror det er den her vej her. Mod minen? Den her vej her. Det var ikke, det er længere nede. Og min lommelygte går ud lige om lidt. Der gik den ud. Fuck mit liv. Hvorfor lukker du der, din gun? Jeg vidste ikke, hvor du var. Hvor? Jeg kan ikke se den der fucking ting der. Oh my god. Oh, fuck. Den hoppede over. Den hopper over væk. Nej. Bøg, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Bøg. Udgang! Oh my fucking god. Okay. Det skal de 10 sekunder. Ja, svimmel. Der var sådan noget der. No! Hvad? Fuck. Bøg, du skal ikke fucking lade mig være alene. Du skal ikke fucking lade mig. Jeg er ikke gået fra dig. Jeg er bare bange. Der er en dør her. Nøgle. Keys. Okay. Jeg lukker lige døren efter os. Det er løgn. No fucking way, vel? Fucking baited. Oh my god. Fuck. Der er en escape heroppe. What the fuck, den er med at gå den vej. What the fuck? Hvad er der? What the fuck? Yeah, what the fuck? Bro. Nope. Serious, Maddie, sorry. Fucking. Wow, var det et lyn? Jeg ved ikke, om jeg kan lide det her spil mere, eller om jeg hader det. Oh, fuck. Hvad fanden laver du? What? What the fuck? Oh my god. Maddie? Ja, hold da kæft. Okay, du er. Der må der være et eller andet interessant her. Det er også det. Kom! Oh my god. Fuck, hvad det eneste jeg kan høre, det er bare... fuck! Hvad er det vildt? Oh my god! Hey, vil du slås eller hvad? Det tænker jeg nok. Fuck, den er stor. Nej! Bro, du kan ikke fucking efterlade mig! Det var ikke mig, der lukkede døren. Jeg troede, vi var enige om, at vi løb igennem. Jeg var bange, fordi han kom derfra. Jeg gætter på, at vi bare... Hvad så? Oh nej. Ses. Hola? Hola, ¿cómo estás? Hvad fuck var det der? Maddie? Maddie, kom ind. Wow. Jeg gætter på, at jeg fandt Maddie. Er det der en Among Us karakter? Nej, det er vores masker. Hvordan ligner det ikke en Among Us karakter? Nå, nu kan jeg godt se det, fordi det sorte, det er ben...
Bøh! Ja. Det kan godt være, jeg skal bruge dig. Han er der. Ærligt, ikke også? Det var fucking min egen skyld, det der. Og jeg fortryder ikke noget ved at efterlade dig. Ja. Hvorfor er det, vi fucking konstant møder ham? Han er bare sød.